Flygtninge er et globalt problem i Europa. Det er et stort problem. Over 42,5 millioner er på flugt hver år. Hvorfor? De søger asyl i andre lande. De søger et bedre liv. Men får det det? Nogle sendes tilbage til deres eget hjemland, mens andre er heldige og bliver. Men de bliver sendt tilbage til det hjem, som de ikke har. Det hjem, de flygtede fra. Børn mister deres forældre. Forældre mister deres børn. Hvorfor? Børnene står alene tilbage. Det samme gør forældrene. Uden håb, uden tillid. En dreng med navn Ali flygtede sammen med sin søster. Deres forældre blev myrdet for øjnene af dem. Hvorfor? En lille dreng. En pige med navn Mina flygtede sammen med sine forældre, men hendes far blev sendt tilbage til Tyrkiet. Hvorfor er der ikke svar på? Nogle bliver udsat for en hel masse dårlige ting, som for eksempel tortur og vold, misbrug og voldtægt. Hvorfor? Hvorfor? Jeg kan ikke finde svar på det. Det kræver mod at være flygtning. Samtidig kræver det også en masse håb og tillid til sig selv. Mindst 80% ender i uland. 80%! Prøv at overveje det. Jeg vil lige sige til jer, flygtningen har også rettigheder.